Og så tre skridt tilbage. First things first, you gotta look for the spark. Magien er ret så vild, ikke? Den her plantebaserede magi er noget helt særligt. Vi ved jo slet ikke, hvad den egentlig kan endnu. Uh-oh. Jeg kan ikke vente med at få det opklaret. Hvad betyder det her? Det her er altså seriøst syret. Altså, jeg har en virkelig vigtig meddelelse. En, der vil ændre vores liv. Nå, hvad har du fundet ud af? Magien er vendt tilbage til Equestria, som du sagde. Storartet. Oh, hvis du vil efterligne min ondsindede lattermisti, så kan du i det mindste følge med. Er du klar? Og... smil! Udtryk dig selv i det ekstreme! Du store hestesko! Det er for tidligt at vide, om jordponymagien er noget, man skal bekymre sig om. Det er perfektion, som i wow! Men hvad er det? Sparky Sparker Ronny! Sparky Sparker Ronny? Ja, jeg har selv fundet på det. Jeg er med jer.